det er om kunden, der bliver glad nok til sidst. Eller hende, der elsker sit arbejde i psykiatrien, kan man virkelig elske at arbejde med mennesker, der slår og sparker. Eller den her smukke fra Klampenborg om at finde sin kæreste. Sådan et moden tidspunkt i livet. Eller ham her, der virkede rigtig, rigtig farlig, men ja, i virkeligheden var helt ude og skide. Masser af artikler om virkeligheden, set gennem forruden på en masser af klummer i Ekstrabladet. Ja, mit liv, mit arbejdsliv er sådan ligesom taxaturen i det hele taget. Gyngerne og karusellerne. Nogle gange er det små ture, det har jeg haft en hel del af i dag. Nogle gange er det større ting. Sådan er det også med mit arbejdsliv. Noget af mine skriverier til jer, som jo er gratis, eller hvordan man skal udtrykke det. Og andre gange er altså Ekstrabladet, som jeg har den store glæde at få lov til at skrive i. Og jeg deler altså ikke min kulturradikale omgangskreds afvisende holdning over for Ekstrabladet. Det har jeg altid gjort. Nogle af chefredaktørerne har jo været historiske i mit univers. Altså Kavling selv, eller for den sags skyld Victor Andreasen, som jo var et højst intelligent mand, der har lavet en avis, der bed og hvor har vi behov for det. Ikke? Altså alene den kampagne, der er i øjeblikket om de vilkår, vi byder de ældre. Lad nu det være. Jeg skifter fra lørdagen til om søndagen, så har jeg lagt mærke til, at når jeg laver de her historier til Ekstrabladet, så har jeg jo mulighed for at genbruge den et par måneder senere, og der er der masser af kontakt. Og der har jeg bare et bud til jer, hvorfor køber I ikke avisen, når den er der? Selvfølgelig skal man ikke købe et blad, man ikke vil købe, det vil jeg heller ikke selv gøre, men giv det en ekstra tanke, og så tænk lige i øvrigt på, at det gode ved at købe aviser, det er at meget det journalistiske indhold, som alle andre medier beskæftiger sig med og får gratis, stammer fra. Så fra på søndag skifter jeg altså til tillægget i søndagsavisen med den del af min taxamand.dk, der handler om klummerne til Ekstrabladet. Og så er det jo fredag, når I ser det her, og der skal jeg ud og holde foredrag for nogle kvinder i erhverv. En stor gruppe kvinder, det glæder jeg mig til. Indlyst, jeg elsker kvinder. Også holde foredrag for dem. Og jeg skal fortælle lidt om mit eget liv, og skiftende i mit liv, og skiftende i mit arbejde, og synge en sang. Jeg elsker højskolesangbogen, og Grundtvig er lyset for de lærte blot, at er min yndlingssang, og handler jo om et folk, som er meget mere end, i dag vil vi sige, akademisk uddannet, eller højt skrydende journalister, eller professionelle meningsdannere, som tager kvælertag på os hele tiden. Så vi starter med at synge, og hvis nogen af dem, der kommer, ser det her, det ved jeg jo ikke, så vil jeg faktisk fortælle om en af de sange, jeg selv skrev i mine unge dage. Faktisk har jeg fået udgivet et par sange gennem en dansk kunstner, men det er en helt anden historie, den kan vi jo passe det gennem til en anden gang. Så den blandede landhandel fortsætter, Ekstrabladet om søndagen, klummerne til dagligt, foredrag, når der er tid til det, og først og fremmest arbejdet her i taxaen, som jeg ikke slipper, hvor det er den kilde, hvorfra det hele går. Så må det jo derfor også være passende at sige, at ja, uanset at det er lidt gråt her for tiden. Gråt, så til alle jer, der skal ud her den sidste fattige weekend i januar, til jeg ønsker jer virkelig over hele landet, taxachauffører af alle køn, alle indstillinger, alle politiske overbevisninger, kan I nu have en rigtig god jagt.